Okay. Hej. Vi skal lave en video, fordi vi er blevet bloggere. Nej, jeg drikker ikke alkohol. Hej. Lina. Nå, hej. Du skulle sgu ikke sidde og tjekke Facebook, jo. Vi skal lave Jeg video. elsker, når der er pladsmangel i bussen, så skal jeg sidde tæt på. Det er så hyggeligt. Vi har en blog inde på Facebook, og vi laver en hel masse sjove ting. Ja. Jeg har mega meget spænd i munden. Med Raute også. Meget. Vil du smage? Nej tak. Ad. Nå. Så vi håber I vil like, når det der. Da jeg blev konfirmeret, gjorde det naturligvis som min kristne tro. Tror det ikke. Nej, men det stod der. Det var rent tæt, Danmark vandt VM i... EM i 92. Seriøst, du skal ikke sidde og tjekke Facebook. Okay, lad os lave den der video seriøst. Ja. Vi starter lige forfra. Se. Shit, man, den fuck.